I den her lille film vil jeg fortælle, hvordan den her multiredkasse ommonteres til at kan skifte hul. Fordi det smarte i den her kasse, det er jo, at den kan have til mange forskellige fugle. Og det er noget med huldiameteren her i kassen. Man drejer de her ned til siden og piller den her af. Så tømmer man kassen for snor og rede materiale, der er med i kassen. Der er også skrue til at hænge den op. Og herinde, der ser man de tre andre hulstørrelser. Dem vipper man op på siden. For når man vipper dem op på siden her, langs sidevæggene i huset, så kan man nemlig lige vippe den frem, og så kan man tage den næste ud. På den måde kan man få dem alle sammen ud her. Og reden er nu klar til at bruge med en anden hulstørrelse. Værsgo.